Vi lever af at bringe virksomheder og deres potentielle kunder sammen. For 5 år siden var vores primære medie vores printede produkter i form af vores telefonbøger. Om 5 år er vores primære medie vores nye online-tjenester. Forestil dig, du er ude og gå en tur i byen en fredag aften med din kæreste, og I vil gerne ud og spise. Du tager din smartphone op af lommen, taster favoritret ind, makspris per kuvert og antal personer, og straks får du en besked tilbage på telefonen, som viser dig, hvor der er ledige pladser. Du booker bordet med det samme, og hvis du har lyst til det, kan du få telefonen til at guide dig hen til restauranten. Dette er blot en af de muligheder, vores nye online-tjenester vil give i fremtiden. Den transformation fra vores printede produkter til vores nye internettjenester vil stille langt højere krav til vores medarbejdere, ledere og den måde, vi går til kunderne på. På ledelsessiden vil det kræve langt mere inspirerende ledere, nærværende ledere, synlige ledere. Proaktivitet er i højsædet. Man skal elske at være hos kunderne. Man skal elske at være hos medarbejderne. Man skal kunne lide at deltage i kundemøder og indsamle feedback, som man bruger aktivt i produktudviklingen. Medarbejderne skal i langt højere grad skabe værdi over for vores kunder. Produkterne bliver langt mere avancerede, end de har været tidligere, og dette vil stille store krav til ens måde at gå til kunderne på. Man skal være langt dygtigere til at sætte sig ind i kundens forretning, til at forstå de muligheder, kunderne har, og de muligheder, som vi som forretning kan give til kunden. Så dialogen og kommunikationen skal være ganske anderledes, end den har været tidligere. Det vil stille store krav til ens uddannelse og ens færdigheder over for kunderne. Fra print til online, jeg glæder mig rigtig meget.